Aalborg Symfoniorkester er også for dig. Se efter det nye sæsonprogram i posten de nærmeste dage. Stofanet om telefonen og internet. I himlens navn. Optaget i 2 timer. Hun er garanteret på nettet igen. Nej, nu sender jeg hende en mail. Få Stofanet lige nu med frit surferabonnement frem til 1. oktober 2000. Ring nu på 88 16 88 16. Maria, det her, det er en telefon. Og den kan bruges samtidig med, at du er på nettet. Hvis du altså bare har den rigtige forbindelse. Men du beholder måske dit modem, fordi du ikke vil snakke med mig.